Det var ikke noget. Hvad kan den? Nu? Ja. Wow. Hvad er det? Jamen det er fordi jeg optager video. Så kan du se filmen lige om lidt. Hvad var en film? I fjernsynet? Nej, her på fotografiapparatet. Skal jeg skyde? Ja. Nu ved jeg. Ja, Peter. Nå. Ui, der fløj han godt nok langt væk. Helt derover. Wow, det var gut. Det gør jeg der. Peter. Hvad er det, du har? Det er også træls, hva'? Hvad er træls? Han tabte i godt. Peter, kommer du herover? Kom herover. Kom herover. Kom. Du må ikke tage min hoppebane. Jeg tror bare, han lige skal se, hvad det er, du laver. Ja, det var han. Han på. Så er vi flyve. Det er du flyve, når det er højt. Er du ved at være lidt træt, Peter? Ja, er du det? Wow, det fløj i gang. Ui. Hold op, Peter. Kigger. Ja.